Hej og velkommen til den her video. I dag vil vi vise jer rundt i vores hus. Så kan I måske også se vores hunde. Kom. Det her er min søsters værelse. Og så går vi videre. Så ser jeg køkkenet. Det her, altså her, det her er her, vi spiser. Og så det her er her, vi laver maden. Herovre har vi kraftmaskine, og sådan en maskine, der kan lave alt muligt forskelligt. Og herude har vi hundene, som så er lukket ud. Ja, Hun sover i det der. Ja. Det er lidt mørkt, men det er lidt mørkt. Og det var skab. Det her er så mit værelse. Så går vi videre. Og det her er stuen. I sæson 3 har den unge arkitekt Max valgt at leje sin egen sommerhytte nær badehotellet, hvor han bor sammen med sin ven. Jeg håber, I kunne lide den. Og jeg håber, I vil se mere. Husk at abonnere, like og del. Hej hej!